Den 23. september ude på Stevns Klint og undersøge en masse spændende ting om målingsforhold og fossiler. Vi er gruppe 3 og består af Valdemar, Anders, Jeppe og Markus. Ja, og som I kan se her, så har vi tegnet profilet af klinten, og med hensyn til opmåling gjorde vi det, at vi tog en tommestok, og så stillede vi os cirka ved vandkanten, strakte armen mod til vandret og tommestokken til lodder. Vi tog udgangspunkt i målstoksforhold, der lød på 1:1. Vi valgte at undlade at tage vegetation med i vores profil af klinten. Når nu vi holder tommestokken ud i strakt arm, dannes der altså en såkaldt ligedannet trekant fra jordlaget, altså toppen, og ned til det sidste kalklag, altså bunden. Og det fik vi til at være 24,5 cm. Vi startede fra jordlaget og målte derfra kalklag til kalklag, som I kan se målingerne på her. Vi fandt et punkt og målte ned derfra, men også hen ad klinten, for at se, hvor meget den stiger og falder. Geologiske lag på tegningen. Her kan du se alle vores geologiske lag på vores tegning. Vi har valgt at tage alle lagene med, fordi vi synes, det var en meget vigtig ting at have med, udover at ikke alle lag var ude på Stevns Klint. Det nederste lag er skrivekridt. Så kommer der gråkridt, og så kommer grænsen til selenium, og så kommer brysokalk, og øverst har vi jordlaget. Nu vil jeg fortælle noget om, hvad de forskellige ting består af. Jeg vil starte med skrivekridt. Skrivekridten den ses på den nederste del af klinten og består af mikroskopiske skalrester, såkaldte kogolitter fra encellede havalger. Så har vi gråkridt, og farven skyldes et voldsomt indhold af bryozoer, altså mosdyr. Dette afspejler også i skrivekridtets lagstilling. Den er horisontal i den nederste del, men i de øverste dele af skrivekridtet dannes der bankestrukturer. I gårdkridtet finder man fossiler af mosdyr, der levede i kolonier på bunden af datidens hav. Så har vi fiskeler. Fiskeler er et forholdsvis tyndt mørkt lerlag. Grunden til farven er på grund af indholdet af sod, altså kulstof. Så man kan sige, at fiskelaget består af fiskeskæl og kulstof. Så har vi flint. Flint består af finkrystallins kvarts, og i flinten findes ofte aftryk af kiselsvampe. Dette er en simpel opbygget organisme, som levede fastsiddende på havbunden. Så er der bryozokalk. Bryozokalken består af brudstykker fra små kolonidannede dyr. Den har ligesom sådan nogle små hulrum mellem bryozoresterne, og der er der så udfyldt med fint kalkslam. Fiskeleret består af en masse forskellige fiskeskæl og fiskeknogler, og et grundstof, som ellers er meget sjælden på jordens overflade. Teorien omkring fiskeleret er meget interessant. Det stammer helt tilbage til omkring 600 millioner år siden, hvor en asteroide ramte jorden. Det førte til en kæmpe massedød, hvor 60% af alle arter uddøde. Det førte til, at fiskene i havet døde og sank til bunds. Grundstoffet, som også findes i fiskeleret, stammer fra den asteroide, som ramte jorden. Teorien indgår også grunden til dinosaurernes udryddelse. Det har gjort Stevns Klint verdensberømt. Evolution. Evolution er en helt konkret proces, hvorved sammensætningen af aflæg i populationen ændres over generationer. Man ændrer dog et menneske med meget tæt slægt til chimpansen. Man har forsøgt at sammenligne de to arters DNA, og resultatet viser et meget forbløffende resultat på 98%. Forsøget viser dermed, at mennesket kunne have stammet fra en art af aber, som via evolutionen er udviklet til det vi er i dag. Darwins teori. I 1858 fremlagde den engelske biolog Charles Darwin om, at nuværende og uddøde arter er beslægtet med hinanden. Darwins evolutionsteori vakte store forventninger i forhold til mange religiøse forhold. De blev nemt fornærmet, da han kom med hans teori. Det nedbrød deres egen teori om, at Gud var jordens og alle levende arters skaber. Darwins teori var ikke specielt populær i hans begyndelse, men de tog nærmest som direkte fornærmelse, at deres forslåede Gud ikke skulle sammenlignes med en teori,
om at mennesket stammede fra aber. Men Darwin var en meget grundig forsker og havde gjort sig en masse mængder data og indsamlinger i form af fossiler og iagttagelser af jordens planter og dyreliv. Darwin på tidspunktet havde ikke mulighed for at gå i dybden i forhold til celler og mikroskopiske materialer. Men med nutidens teknologi kan vi bekræfte, at med cellelæren, at konstraterne af alt levende bestod af celler, undtagen viruser, hvilket passer godt ind i Darwins teori om, at alt liv er beslægtet. Senere kunne man benytte sig af DNA-sekvenser, så man kunne gå i dybden med forskellige arters slægt. Man kunne læse DNA-koder og dermed bevise, at det var meget tæt slægt mellem chimpanserne og menneskerne. Ja, nu da vi har hørt om evolutionen, vil jeg snakke lidt om fossiler. Hvad er et fossil? Et fossil er kort sagt aftrykket eller skelettet af et dødt dyr eller en plante, der er blevet fundet i en sten og i meget sjældne tilfælde i rav. Der er kun meget få organismer, der bliver til fossiler, da det kræver de perfekte forhold for at skabe et fossil. For at danne et fossil er der to meget vigtige faktorer, der skal spille ind. Den første er, at dyret skal begraves hurtigt efter døden, for ellers vil der være stor chance for nedbrydning af de nødvendige hårvæv eller knogler, der danner selve skelettet. Det sker blandt andet, når bakterier eller ådsledere spreder sig til dyrets knogler og ligesom spiser dem. Den anden vigtige faktor for, at der kan dannes et fossil, er, at dannelsen skal ske i et luftet eller et iltisoleret område, da det vil eliminere eller sænke forrådnelsesprocessen. Der er blandt andet en langt bedre chance for tildækning i havet, søer eller floder, hvilket også har betydet, at vi har kendt langt bedre til de vandlevende organismers evolution. Som I kan se på billederne nu, så har vi været ude på Stevns Klint og finde nogle af vores egne fossiler, og jeg har tænkt mig at læse alle navnene op, men som I kan se har vi fundet flest muslingefossiler, hvilket ikke ligefrem er de mest sjældne arter. Før i tiden, når man skulle finde beslægtede dyrearter, så man på de forskellige træk, som dyrene har. Det kunne fx være, at man så på, om begge dyrearter gik på 2 ben, eller kigger på deres knogleopbygning. Man så også meget på de forskellige dyrs adfærd i forskellige situationer, for at se, om der er nogle fællestræk. Man kunne også kigge på nogle fossiler, for at tjekke, om der er nogle ligheder i arternes kropsbygning. Det gør man ikke i dag. Hvis vi skal bevise, at 2 bestemte dyr er beslægtede, ser man på dyrenes gener. Der er for eksempel 98% lighed mellem mennesket og chimpansen. Det er ren forskning. Ja, efter at have arbejdet 2 dage hårdt med selve emnet om fossiler og konklusion, så er det ligesom på tide at konkludere, hvad har vi fået ud af den her opgave. Vi har først fået en masse ny viden om fossiler og evolution og alt det Valdemar forklarer med starten med ligesom de her bryose og kalk og kridt. Og udover det, så har vi ligesom også fundet ud af, at Stevns Klint er et rigtig interessant sted, der indeholder en masse historiske ting om blandt andet dyr, der levede for millioner år siden.